In Tanzania, in order to become a hotel manager, you should have a diploma in hotel management. Recently, the government of Tanzania has set the lowest pay. Everyone, it is belong to the state. But the state itself can be said to do everything from your land. Land, maybe for their offices and the other things. Others remain as for individual and the public. So if the public company wants to church, they want church in Tanzania. Yes. Yeah. I Danmark har vi det, vi kalder Folkekirken, evangelisk-lutherske, som tæller sådan set stort set, i hvert fald en stor del af danskerne, ikke alle danskere, men en stor del af danskere. I think that you are put too much in Africa. Perhaps you forget the brothers and the sisters here in Finland. This is my advice. Okay. Remember to emphasize to do a mission in Denmark. Now that's interesting. I should say that. Det har været utroligt spændende. Altså man har jo, I har jo lyst til at stille mange flere spørgsmål og er meget nysgerrig på, hvor forskellig en verden det er. Og egentlig så har jeg lyst til at vide min kollega på en rundtur på mit hotel, så han også kan se, hvordan det er her. Men det har været virkelig givende og rigtig, rigtig spændende. Men jeg kan jo godt se, at de slås med andre ting derude, end det vi gør i Danmark. For vores er jo små ting, så det går helt ud. Jamen, jeg synes, at det har været en rigtig spændende aften, og vi har fået kvalificerede udlægninger af både nogle af de helt praktiske og jordnære ting om hvordan det kører med økonomiske forhold, om foretagende som hoteller osv. Og vi har også fået en god indføring i, hvordan den lutherske kirke i Tanzania er opbygget. Og jeg synes, den gensidighed, der er i, at man kan mødes så i Tanzania, og så kan man mødes i Danmark, og stadigvæk være fælles om det, der binder os sammen, nemlig om vores lutherske kristendom. Det er stor værdi for